Hjertelig velkommen alle sammen til Sky Factory 2.5. Først og fremmest vil jeg gerne sige, at jeg laver serien en lille smule om, i den forstand, at jeg vil klippe en lille smule i det, fordi der lige i øjeblikket laver vi rigtig mange ting, hvor der er en del recipes og specielle blogs involveret, og det tager tid at skaffe de ting til de blogs. Og hvis jeg giver mig i kast med noget i starten af episode, og ikke bliver færdig med det, så har jeg sådan lidt, så lidt som om, jeg lægger sådan en episode, der er lidt tom til jer, hvor jeg render rundt. Egentlig bare står og venter på, at noget bliver færdigt. Så vi vil prøve at lave det anderledes. Prøve at klippe en lille smule i det. Ikke for meget klipning, det bryder jeg mig ikke om. Men en lille smule klipning skal vi lave. Og jeg synes lige, vi skal starte med at vise, hvad jeg har lavet indtil videre. Enderfarmen har været op at køre. Den er også blevet slukket igen. Jeg har slet ikke set den ved bygget, fordi jeg lige har kasseret to episoder, fordi de var lidt dårlig kvalitet. Dem kasserede jeg simpelthen. Men jeg har bygget en enderfarm. Det er en automatisk spawner, der sidder derinde i, og så endermændsene, de kører på nogle conveyors ned her, og så bliver de slagtet her, og så giver noget essens og sådan noget. Alt det her, det skal ikke være ked af, I ikke har set, for jeg skal nok bygge en ny endermændfarm. Den her, den er blevet stoppet, fordi at endermændsene er teleporteret ud af den, og rende rundt her og dræbte mig en del gange. Jeg har været død herinde på rigtig mange gange, og det er ikke så rart. Vi er gået i gang med at bygge en ny platform, fordi det er jo en af de ting, vi skal. Det her, det er ved at være outdated, det skal opdateres, og den nye platform kommer til at være her, som I nok kan se. Og det er lige pt. Den kun 2 dyb, og den planen i fremtiden er, at den skal være 3 dyb, så man kan, eller måske 4 dyb, så man kan gemme rigtig mange ting under den. Jeg kunne godt tænke mig at have måske et maskinlag i midten, sådan så at man kan gå rundt, og så sidder der en masse ting op og sted. Så godt, at måske skal være 5 dybe. Det er sådan det kommer lidt an på, hvordan det lige sådan skrider frem med projekterne. Derfor så vil jeg starte med lige at sætte en masse sten over. Så vi har en del sten. Jeg har en motherfucker furnace herovre, der æder alting. Og det er lækkert. Jeg har i sidste episode, der opgraderet den redstone furnace, der sad her, sådan så det nu er en reinforced i stedet for. Og det gør jo simpelthen, at den er stjernehurtig. Så derfor så skal vi ind og have noget cobblestone. Og så skal vi putte det der i, sådan så vi kan begynde at lave en masse sten. Jeg ved godt, at en Ender.io smelter med en Octatic-opgradering også er rimelig hurtigt. Rimelig hurtigt, men den er ikke hurtig nok. Og jeg skal bruge den til så mange ting. Så okay, hvorfor virker det shift-click ikke? Så må vi gøre det på den gamle. Nej. Så ryger det bare alle steder hen. Fanden i helvede, mand. Lad lige være med det der, altså, så skrub der for helvede i den kiste, så må vi gøre sådan. Shift-klik det ind, bum, sådan der. Jeg skal også lige have tømt min ryg, jeg synes, jeg har så meget lort på mig. Det er fordi, jeg var i gang med at eksperimentere lidt med nogle magical crops, jeg har i sin tid. Var det lidt æg, der kom der? Tak skal du have. Jeg eksperimenterede lidt med nogle magical crops, og de, jeg har det kørende herovre. Og til det vil jeg rigtig gerne have en lækker ho, og der kan man jo lave det, der hedder en mattock inde i Tinker's Tools. Og det er jo de avancerede tools i Sky Factory, og der kan man modificere dem, som man har lyst. Den her, den har mos, der gør, at den auto-healer. Den har diamant, der gør, at den holder længere. Og så har den lapis upgrade, og lapis, det giver lock. Og lock, det gør, at når man smadrer minico-planter, eller ikke lige de her planter, men når man smadrer essensplanter, som for eksempel earth essence, eller noget af den stil, så vil det give flere essens per plante end normalt, fordi man har lock. Og det er rigtig lækkert. Så det er en af de ting, vi skal. Lige minico gælder det selvfølgelig ikke, og det synes jeg er rigtig ærgerligt. Men vi skal simpelthen ind og have lavet nogle ting, og der ved jeg ikke, vi har rigtig meget minico-dust over for vores farm derovre. Og det, jeg sådan set vil lave, det var, jeg vil rigtig gerne lave noget yalorium essens, fordi så kan vi få brændsel til vores atomreaktor. Hvis vi går ind og søger her, så har jeg noget reactor, skulle jeg gerne have en del ting. Jeg har noget reactor casing, reactor access port, reactor control rod, reactor controller og reactor power tab, og der skulle vi også gerne have nogle fuel rods et eller andet sted. Fuel rod, der har vi 13 af, dem skal vi op og have 15 af, så det er vigtigt, at vi lige kan gå ind lige og få lavet lidt flere af dem. Alt det her, det kræver selvfølgelig yalorium, og det er jo rigtig nederen. Lad os gå ind her, og så sige, vi vil gerne have 13, 14, nu har vi 15. Det er sådan et 5 fuel rods, der går 3 op, og så sidder der 5 fuel rod controllers i toppen, og så skal det bare pumpes fyldt med fuel, og som er yalorium ingot, så der ved jeg ikke, hvor meget jeg har. Jeg har 9 yalorium ingots, og så har vi 2 dust. Jeg har sat en lille monitor her, så jeg kan se, hvor meget dust, der kommer ind i systemet. Lige herovre, der har vi jo alle vores. Jeg har sat alle sieves her til at sige sand nu, så vi kan få noget yalorium, og der er så også rigtig meget andet lort, der bliver taget. Der ved jeg ikke, om vi skal vende den der udgang om, sådan så at det ruer ind i den der. Insert. Men den er sat til ikke at extracte alting. Ah, okay, fair nok. Så der hopper sig noget op her, men det kan man jo, altså det er jo bare at tage lortet og så få det ud, ikke?
Der er noget nu seed, så lidt pis. Det der, det er crushed over, det skal vi ikke have med. Exotic seed, bone meal, det vil blive taget. Men alle de her seeds her, dem putter vi sgu lige ind, så ligger de herinde lidt. Sådan der, så er det derinde. Godt, men det, det simpelthen skal lave i dag, det er over på den nye platform, der vil jeg rigtig gerne have en reaktor. Fordi at lige så snart jeg sætter en autofarm til, eller et eller andet, så dør det her strømsystem. Så vi skal have en rigtig powerkilde. Og der ved jeg ikke, om, om vi bare skal lave en stor reaktor, og så en masse capacitor banke. Så det første, vi skal gøre, det er, at vi skal lave noget mere reactor casing, fordi vi har ikke så meget i det øjeblikket. Så lad os lave noget reactor casing. Reactor casing. Casey, bum. Så fik vi lavet lidt af det. Vi har 64, nu bliver det jo tør for lidt yellowrium, og det er derfor, jeg har bedt mine maskiner om at producere det. Please producer mere yellowrium. Alt det sandt der, der er 1% chance for, at der skulle droppe noget yellowrium, og det håber jeg meget på, og det er derfor, det bare står og kører for fuld smadre, og der skal vi selvfølgelig i gang med de her magical crops, der ligesom kan skaffe os yellowrium en tand hurtigere end det der i hvert fald. Og så har vi også noget, vi skal også gerne have noget glas egentlig, jeg vil rigtig gerne have noget glas. Noget normalt glas, det skal vi nemlig bruge, så det putter vi her ind i, og så vil vores super furnace tage det på et tidspunkt, når den lige får tid. Det her quicksilver og amber, det kan den ikke gøre noget ved. Det putter vi ind i vores ME-system. Skide godt. Og der kunne vi en have, men den har sgu da en ledig plads, den der, så vi kan putte det der ind i. Nå, de der, de extractor ting ud herfra, der ikke hører til, det vil sige sådan noget som alt det her glowstone, block of coal, diamant, lapis, alt den slags, det bliver taget ud, sådan så ikke det ender i den her kiste, hvor det bare ligger og fylder til alt det her sand og sådan noget. Det bliver taget ud, den smelter sig igennem det efterhånden. Det går ret stærkt, så det er meget lækkert. Skide godt, for at lave yellowrium dust, så skal vi søge her. Nej, det var ikke det, vi skulle søge. Sorry, vi skal søge hernede. Yellowrium dust, eller essens kalder man det egentlig. Yellowrium essens, det får man ud af yellowrium seeds. Og yellowrium seeds, det crafter man på den her måde. Der skal man bruge et minico seed, og der skal man også bruge det her. Det er noget essens. Og det essens, det laver man ud af en strong infusion stone. Og så tænker jeg, okay, så skal vi have en strong infusion stone først. Yes, men inden da skal vi have en regulær infusion stone. Og for at lave en regulær infusion stone, så skal vi have en weak infusion stone. Det har vi allerede. For at få en regulær, der er vi nødt til at lave en weak fusion stone med noget essens rundt om. Og der tænker jeg, hvad skal vi lave af essens? Vi kan lave noget... hvad er nemmest at lave her? Det her, tror jeg. Der skal vi have nogle earth seeds, og dem laver man på den her måde. Og for at lave det, så skal man lave det her, og det skal man lave ud af en weak infusion stone, så man så laver det her ting ud af, sådan der, bum, så har vi lidt af det. Så lad os gå ind og lave nogle earth seeds. Jeg går lige lidt tilbage her. Earth seeds, der var de der. Dem vil vi gerne bygge. Kan vi bygge dem nu? Det kan vi. Dem skal vi så have 9 af. Og hvis vi løber tør for et eller andet, så er det rigtig nederen. Og der løber vi tør for minico seeds, hvilket ikke er særlig fedt. Så lad os søge hende på seeds, minico. Man kan også lave experience ud af det. Man kan lave alt muligt åndssvagt ud af det. Man kan sige lige så snart, det er i gang, så det er så ikke så skidesvært at holde det kørende. Men lige i starten, der er det lidt drøjt at komme i gang. Og jeg ved ikke engang, hvor fanden ligger minico seed. Minico. Nej, mini. Der var det. Minico. Mini. Se for helvede. Der. Den laver man sådan. Og grunden til, at vi ikke kan lave flere dem, det er, fordi vi er tør for seeds. Derfor skal vi ind og lave nogle seeds, og dem kan jeg ikke huske, om man bare skal ud og nakke noget græs, eller vi skal, eller man kan lave dem på en eller anden måde. Man kan sikkert lave dem noget essens. Man kan sige jord. Det er primært sådan, man får det. Eller selvfølgelig ved at farme wheat, men ja, der er ikke rigtig noget at gøre andet end at sige en masse jord. Så vi har noget dirt. Lad os få det ind i en seed, så vi kan få siddet noget jord. Så engang er der ikke en af dem her, der ikke kører så skide meget. Den der kører med dust. Tag noget jord. Og dig kan du ikke sige noget jord også. Så får vi i hvert fald en lille smule jord kørt igennem. Og der kan man jo altid gå ind og opgradere de her seeps her. Og det er jeg faktisk helt glemt. Men det kan man. Så vidt jeg ved, så kan man opgradere dem med en helvedes masse ting. Hvad for en? Vi går lige og kigger, hvad mod er det her. Det er EX. Så vi skal gå ind og snabel af. EX. Vi springer lidt af kurs nu. Men det er okay. EX. Se, der er automatic seep. Så burde der være en upgrade et eller andet sted. Der er den her, der hedder en speed upgrade og en fortune upgrade. Fortune upgrade, det vil gøre, at der kommer flere ting ud af dem. De ser ikke sindssygt svært ud at lave. Vi har indvar, så lad os prøve lige at gå ind og se, om vi kan crafte sådan et par fortune upgrades. Det er det redstone alloy, og det her det er indvar og elektrum. Kan vi lave det? Nej, vi mangler elektrum. Så går vi ind her og går ind den, og så siger vi gerne lave den. Det kan vi slet ikke lave, det kræver elektrum. Har vi slet ikke? Vi har ikke noget elektrum. Okay, så går vi ind og søger på, hvordan man laver elektrum.
Det gør man i en alloy furnace, tror jeg. Arc furnace. Gold. Har vi en arc furnace egentlig? Det har vi jo nok. Så lad os putte noget gold ind i den. Det er nok den eneste løsning. Gold. Jeg har heldigvis masser af guld. Sådan der, så skulle jeg gerne have en arc furnace herovre, har jeg ikke det? Eller så skal jeg nok til at lave en. Induction smelter. Polarizer. Kan den lave det? Nej, vi skal have en arc furnace. Og det er det normalt furnace. Har jeg overhovedet en arc furnace? Det kan være, jeg har en inde i min herinde. Det har jeg ikke engang. Prøv lige at se, hvor langt tilbage vi skal. Altså, kan man lave den på en anden måde? Electrum, kan man ikke putte den i... Immersive Engineering, Thermal Expansion. Alloy smelter. Der. Gold og silver. Så vi skal lige have noget silver. Sådan der. Så laver vi sgu bare lige en god stack Electrum. Så laver vi nemlig en upgrade, så det kommer hurtigere til med at sige det igennem. Eller det bliver i hvert fald mere fortune-agtigt. Så lad os putte det der ind i. Og så burde det lave Electrum. Og den har jo selvfølgelig fået en masse opgradering af den her, sådan, så den bare kører fuld smadret hele tiden. Godt. Der kan jeg se, hvad vi går igennem for at gøre det her, ikke? Jeg kan ikke engang huske, hvorfor jeg skulle have Electrum. Nå, grunden til, at vi skal have Electrum, det er, så vi kan lave en fortune upgrade til vores sieves, så vi kan sige sandet hurtigere, så vi kan få mere seeds, så vi kan lave flere minicode seeds, så vi kan lave flere earth seeds, så vi kan lave en strong infusion stones, vi kan lave yellow right. I kan godt sige, det kommer, altså det ender bare ude i røv og nøgle, altså sådan, når man så endelig får lavet, du ved, det her step, ikke? Så har man glemt, hvorfor fanden man var i gang med det, ikke? Og sådan er det bare i det her spil her. Det er det, jeg godt kan lide. Altså man skal virkelig crafte alting fra bunden, altså simpelthen voldsomt fra bunden af. Lad os gå ind og se Fortune Upgrade. Electrum. Sådan der. Så går vi ind, og så ser vi Fortune Upgrade. Boom. Kan vi lave en del af dem? Det burde give os sådan rigtig, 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 rigtig mange dejlige ting. Så vi putter det ind i vores sieves, og så burde sievesene faktisk begynde at producere rigtig, rigtig meget lækkert. De æder også strøm, så jeg tror lige, jeg fordeler det i bunker af 5. Så putter de 5 ind i der. De 5 ind i der. De 5 ind i der. Så burde det give flere ting. Du fik 5. Godt, skide godt. Så ved jeg ikke, men så burde de output mere. Det burde vi kunne se hen. Det burde begynde at sprøjte hen med ting. Vi har seeds der. Og så har vi en masse lort, der ikke bliver taget automatisk. Det kan godt være, at vi skulle tage og opgradere det her måske. Inden det her det går helt galt. Sæt en port til på med en... ja, med en eller anden form for fordeling. Det er så håber det her så op rigtig hurtigt. Men det er jo fint, at vi får nogle seeds, så det er ligesom det, vi skal have, ikke? Så putter vi de ting, der ikke lige har nogen mening. Det putter vi sgu lige væk her. Så skal lige se her. Sådan der. Det der sand og sådan noget shit, skal ikke bruge til et skid. Godt. Super. Så lad os få lavet nogle earth seeds. Og det er jo grunden til, at vi skal have seeds. Det er jo, igen, det er noget, vi lige skal have seed igennem her. Der er noget jord her, der kører for fuld smadret. Jeg ved ikke, hvor mange seeds det producerer. De er ikke så hurtige. Man kunne godt opgradere dem med nogle speed upgrades. Jeg ved ikke engang, om det er sindssygt dyrt. Er det det? En speed upgrade vil selvfølgelig også gøre, at de fortager mere af alting. Det er ikke sindssygt dyrt. Speed upgrade. Jeg vil hellere lave, jeg tror, jeg laver nogle flere fortune upgrades. Bare sådan, så det går endnu stærkere med at få ting. Fortune. Hvad er det? Det var ikke meningen. Fortune upgrade. Hvor mange af dem her kan vi egentlig lave? Ej, der løber vi tør for Electrum Nuggets. No problem. Jeg glemte at klikke rigtigt. Ja, har vi ikke mere? Har vi ikke flere Electrum? Det har vi da. Sådan der, så lad os gå ind og lave en Fortune Upgrade. Boom. Hvad løb vi tør for der? Der løb vi tør for Invar. Okay, Invar, hvordan var nu man lavede det? Det var i en alloy smelter. Det er nickel og iron, så lad os lige gå ind og tage noget nickel og iron. Og så lad os få lavet noget invar, så vi kan lave nogle nuggets ud af det, eller lave nogle blocks ud af det. Jeg tror faktisk også, at den er færdig. Så lad os putte nickel og iron derind i. Og så lad os stoppe nickel og iron op i den her også, så det automatisk bliver fyldt op hele tiden. Så burde vi få en masse invar. Og det er lækkert, det kan vi godt bruge nemlig. Men så er det også fint nok, i takt med, at vi skal have lavet alt det her fucking yellowium dust, så vi kan lave vores reaktor og køre den med brændstof, så skal vi så også have lavet alt det, der ligesom skal lave mere dust. Og det kan man jo gøre ved, man kan sige, nu putter vi jo fortune upgrades i. Det burde jo faktisk også hjælpe på yellowium-produktionen i sig selv. Så jeg tror faktisk, måske hvis vi er heldige, så er det ikke engang nødvendigt at lave crops. Fordi jeg synes, altså det skulle, den skulle gerne begynde at tælle hurtigt op, når vi begynder at lave de her upgrades og alt det her. Selvfølgelig så vil vi også æde mere strøm.
Fordi de der sieves der, de sluger ret meget strøm, når man begynder at opgradere dem heavy. Så lad os lade så mange vi kunne, så det vil tørre for en vejen godt. Super. Så tager vi de her, deler dem op i gruppe af 5. 5, bum, halverer ding, sådan der, skide godt, så kan vi give dem alle sammen en upgrade. Du får 5 upgrade, du har 10 nu, du skal kun have 5. Er der andre af dem, der kører med noget her? Du har også 5, du har også 5, du har også 5. Putter vi 5 ind i dig. Og den der. Og 5. Har du også? Du har ikke nu. Bum, skide godt. Den der, den har allerede upgrade, og den derovre, hvad har den? Huh! Sådan der, 5. Skide godt, så burde det køre noget mere hissigt nu. Nu burde vi få nogle flere ting. Seeds, ikke så meget. Minico. Man kan sige, der kommer rigtig meget lort her, som vi ikke skal bruge. Det kunne lige før, vi skulle tage og lave et filter, der suger ud af den her, og så putter det i en skraldespand. Stone nuggets og den slags har vi ikke brug for. Det vil jeg rigtig gerne have, bliver smidt af helvede til. Så lad os lave... Jeg mener, jeg har en skraldespand, der sidder vist over på træfarmen herovre et eller andet sted. Næh, den sidder på mobfarmen, det er rigtigt. Vi skal have lavet endnu en skraldespand. Godt, så fik jeg lavet en trashcan og et filter upgrade til vores pipe her. Så lad os starte med at sætte trashcan et eller andet sted. Vi kan sætte den, jeg skal ikke sætte den for, det er lidt farligt at sætte sådan noget lort her. Jeg sætter den der, tror jeg. Og så kører vi et rør der, pis. Det er godt, det skal vi lige have afbrudt det der. Og så bliver den der kiste bliver fyldt med lort, hvis ikke det der bliver afbrudt. Okay, og så skal vi have lavet et rør over til trashcan, og der er det meget vigtigt, at vi ikke sætter den til extracte endnu. Fordi så vil den slagte den, alt hvad der er den kiste der. Okay. Så den skal whiteliste nogle ting. Det vil sige, der er nogle ting, der gerne må komme igennem. De ting, der gerne må komme igennem, det er sådan noget der. Og det er sådan noget der. Og det er sådan noget der. Og det er grass, skal vi bruge. Garst her. Det er kommet igennem noget soul sand, der er blevet siddet, tror jeg. Rubber tree. Vi har de der tre ting. Det er dem, der kommer mest. Der er det. Crushed iron ore. Ancient spores. Altså, der er mange af de der seeds der kommer derind, så vi ikke rigtig gider have derinde. Hvad kommer, det er bare et spørgsmål for mig at vurdere, hvad der kommer mest af, sådan, så vi kan komme af med det, så ikke at det ender meget med, at det håber sig op på andre måder. Okay, så vi putter det der ind i. Coca beans, cactus seeds, sten, always active, så burde det blive suget lige så forsigtigt. Og så kan vi altid add noget mere. Skal vi add melon seeds også, så de også bliver fjernet, og rubber tree seeds. Jeg ville ønske, man kunne lave filterne større, men jeg tror, det kræver et mere avanceret filter. Advanced item filter upgrade. Okay, der skal man have en set logic. Jeg hader de der converter der. Okay, så der bliver extract en del nu. Der burde ikke være så meget lort herinde mere. Der kom noget yellowrium. Det var da rart. Godt, så skal vi også lige hen og tjekke, at der ikke ligger noget herinde i, der ikke kan tåle at være her. Det gør der ikke. Hvad med den anden? Nej, de er altså nogenlunde clearet for access. Man kan sige, der bliver ikke rigtig siddet så meget mere det der. Så det vil jeg altså ikke have, ligger derinde lige nu. Lad os lige tømme de her compressor her. Insert. Så bliver der lavet noget i hvert fald. For lige nu der, alt det her, det er bare noget, der hopper sig op. Det er ikke noget, der har behov for at ligge derinde. De der krystaller, dem skal vi også køre udenom systemet. De skal ikke ligge derinde, fordi de fylder faktisk bare op. Lad os lige få det her derinde. Det kan være altid at lave et system bagefter, der tager alt gravel og hiver det ud og laver det om, og så putter det ind igen. For nu har vi et filter til. Nej, kan vi lave et filter til? Nej, det er papir. Og papir, det er faktisk meget sjovt, fordi det kan man få enten ved at dyrke sugar canes, hvis man har lyst til det. Det har jeg ikke. Eller man kan få det på en anden måde. Nu sætter jeg den bare til extract derfra, fordi jeg vil gerne have, at det træ, der bliver lavet, det ender her. For så kan man nemlig presse træ. Og det giver jo paper, og det er jo super nice. Og det behøver faktisk ikke engang gøre det. Vi kan bare se en insert igen. Fordi hvis man presser træ i sådan en presser der, så får man papir. Og det er jo det, man skal bruge til at lave itemfiltre. Og det er jo rart nok. Vi kan lave 2 endda. Godt, så lad os lave noget override her, så vi får nogle ting kørt videre, helt uden at det skal skade nogen. Jeg vil rigtig gerne have de der quartz der, det bliver kørt af helvedes til, så ikke det skal ligge den, og der ved jeg ikke, er der plads til, vi kan sætte en output mere her? Det er der. Godt, så sætter vi, den hugger vi i smadret. Sætter vi den der, og så siger vi, den her, den skal have et filter i, bum. Og det filter, det skal trække ting ud, vi gerne vil have direkte ind i systemet. Det vil sige en surface quartz crystal og en charged surface quartz crystal.
Exotic Seed, det bliver vi også nødt til at trække ud, og Ancient Spores bliver vi også nødt til at trække ud. Så lad os gå herind, og så siger vi, jamen du skal trække det der ud, og det der ud, og det der ud, og det der ud, og det der ud. Du skal altid være aktiv. Og så burde det faktisk blive tømt, lige så forsigtigt herinde. Jeg ved ikke lige, om der sker noget lige nu. Det burde blive extracted, og så putte et eller andet sted hen. Nu ved jeg ikke, om det rører deroppe i, eller hvor det rører hen. Men den er rigtig i gang nu. Sølsk Force, hvorfor er den ikke? Åh, vent lidt, der er lort her. Den der skal væk. Den der, vi kan godt disable. Åh, oh, pis. Der disabler helt lortet, jo. Du skal ikke være, du skal slet ikke være der, disabled. Dig, du skal sidde til extracte, og du skal have et filter i, og det er jo det filter der, always active. Og så burde du også begynde at hive ud. Det gør den også super lækkert. Så kører det efter. Så får vi tømt den her key, så ikke det hober sig op. Nu er vi i gang med at producere på så højt niveau, som vi er lige nu, så det er meget rart, at det bliver... Det bliver taget ud af sig selv, så vi kun har nogle små ting. Vi har noget sugarcane og noget grass til sådan noget skrald. Der kom 2 Yellowrium Dust. Det må jo begynde at tælle op her, gør det ikke det? Jo jo, 16, prøv at se. Det er lige før, vi ikke engang behøver at køre det her seedspis. Vi kan bare køre med ren sandsigning. Simpelthen. Hvis vi tager alt det her, det kan vi ikke tage der. Dust. Yes, Yellowrium. Det skal vi lige over og have lavet om i vores dejlige allerfans. Jeg ved ikke, hvorfor den er i gang med at lave det der stadigvæk. Jeg tror, at det var noget, vi skulle bruge på et tidspunkt indbar. Det var til at lave de upgrades der. Fortune upgrades. Vi kan lige prøve en gang at se, hvordan går det med vores strømforbrug. Laver vi mere strøm, vi bruger? Ja, vi er stadig godt her med. Ja, så længe de her de ikke bliver til cobblestone, så er der mere plads til upgrades. Så hvis vi går herind og smider yderligere fortune upgrades i, så bliver det jo party. Fortune, jeg ved ikke, hvor meget vi har af... For der, bum. Hvor meget mere diamant har vi? 46. Diamant får vi jo ikke mere af lige i øjeblikket, fordi at... vi laver 40 af det. Det gør vi ikke, fordi at vi faktisk er i gang med at sige sand. Der får vi ikke noget diamant. Derfor så i det nye system skal der være en række, der siger dust, en række, der siger sand, en række, der siger gravel. Og så skal de her, de skal have så mange fortune upgrades, at det næsten er til at brække sig over. Hvis jeg nu putter mere i her, nu så er der 20 fortune upgrades i. Den er kun 15. Den har lidt mere også nu, og den øverste der får også lidt ekstra. Så burde det altså give en del mere shit her i. Det burde give rigtig meget mere shit. Man kan også putte speed upgrades i, men så begynder det først at blive kosteligt. Der kom en Yellowrium Dust der, så jeg lige. En quartz crystal. Quartz crystal. Der tror jeg, at det vi gør, det er, at de ting, vi har for mange af, der laver vi nogle deep storage units med en storage bus på til det her system, fordi ellers så vil det her blive fyldt op med alt muligt unødvendigt ret hurtigt. Det her for eksempel, Surtis Quartz Dust, det behøver vi jo ikke så sindssygt meget af. Så der kan man lave en deep storage unit med en storage monitor på, eller sådan en storage bus, tror jeg det hedder. Hedder det ikke en ME storage bus? ME storage bus, jo. Det er sådan en, man sætter på. En lagerenhed, og så vil ME-systemet kunne se den. Den vil ikke tage det derfra, men den vil kunne se den, så du kan access det igennem. Så behøver du ikke at have bekymret om, at dit ME-system bliver meget, meget, meget fyldt med Surtis Quartz Dust, eller et eller andet ubrugeligt lort, du ikke har behov for at fylde dine drev. Som du kan se lige nu, så er det ved at være lidt fyldt derinde i. Godt, men nu er det lige det store kør lidt, så vi kan få noget mere Yellowrium Dust, og så vil vi gå i gang med at bygge vores reaktor. Skide godt, så er vi klar til at lave vores reaktor. Jeg aner ikke, hvor midten henne er det her, men jeg tænker, vi laver bare midten alt efter, hvor reaktoren er. Så vi laver et lille hul her. Reaktoren skal være forholdsvis bred, faktisk. Jeg har lige puttet noget mere yellowrium ind derovre i maskineriet derinde, så det burde lave lidt mere til os efterhånden. Men jeg tror lige, vi starter med at lave sådan et godt hul her i hvert fald. Det er ikke lige. Gør vi sådan her også. Godt. Så har vi noget reactor casing, og det skal jo omslutte hele reaktoren. Der må ikke være nogen steder, hvor det ikke her ikke er, fordi så bliver det ikke til en ordentlig multiblok. Godt, så skal vi have fundet ud af, hvor vi skal have vores fuel rods. For optimal køling, så skal fuel rodsene være omgivet af ting og sager. Og for at få en mest optimal forbrænding, skal vi lave noget yellowrium. Eller noget enderium, flydende enderium, og det tror jeg, vi kan lave i en... Jeg ved det ikke, vi har noget maskineri, der kan det, tror jeg. Så vi laver en fuel rod, så sætter vi en der, og der. Og så skal det køles ned, gerne på alle sider, men det er ikke sikkert, vi har nok reactor casing endnu til at gøre det. Vi skal i hvert fald have den her række væk også. Der skal være flydende enderium på alle sider, ellers så vil det ikke være særlig effektivt.
Jo flere sider, der er Enderium på, af de her fuel rods, jo mere effektivt brænder de. Og hvis jeg sætter væggen op her, så er der to af siderne på den, de her fuel rods, der ikke vil være kølet ned, og så vil de ikke brænde særlig effektivt. Og så kan det være, at vi risikerer at bruge mere Yellowrium, end det er nødvendigt. Og det vil jo ikke være særlig rart. Så lad os lige få lavet det her ned her. Skide godt. Og så tror jeg også, vi ved, at det tør. Så man siger, det rækker ikke så langt sådan en stack, og de er ret dyre at lave, de her reactor casings. Så lad os lige få smidt lidt på her. Vi har ikke engang nok til at lave kanten, det var da utroligt. Nå, okay, finere. De her, de skal være lidt højere, sådan så vi kan få endnu mere goofy. Men der skal, den skal have lidt kapacitet, det skal den. Og så i toppen af det her, der skal vi så have sat de her control rod dimser, sådan der, sådan der. Bum. Så kommer det til at være taget af reaktoren. Så skal vi selvfølgelig have en access port. Vi skal have en outlet, eller ikke en outlet, det er ikke endnu. Vi skal ikke have en passivt køle endnu. Vi skal have en reactor power tap, det her er strømmen vil komme ud. Og så skal vi have en access port, og en access port, hvor vi kan få det ud. Og der mener jeg, at man kan bede den om at være en outlet port, sådan der. Så skal vi have noget glas, så vi kan se, hvad fanden der sker derinde, om der er gang i svinet. Og så skal vi have en reactor controller, og den, jeg ved ikke, kan vi sætte den op i taget? Det vil være lækkert, sådan der. Og så lige så snart, at vi får noget reactor casing rundt om hele det her, jamen så vil den faktisk begynde at fungere. Det er jo stjernen lækkert. Du skal eject fuel, og du skal retract eject waste. Sådan der. Sætter lige den her faktor den sted. Så der har vi simpelthen starten på vores reaktor. Jeg vil nu begynde at skaffe materialer nok, så vi kan lave tonsvis af reactor casing, og så tror jeg måske, vi kan få bygget den færdig i dag. Hoi, bum, bum, bum. Hoi. Godt, så fik vi bygget siden på reaktoren færdigt. Det er et stort skrummel, og det er jo fint nok. Det er så, det skal være, så det mest effektive. Toppen er der ikke blevet lavet noget endnu, og det er ikke fordi, jeg ikke har nok reactor casing. Det er fordi, jeg skal først lave noget liquid enderium at putte i. Og det vil vi lave i den næste episode. Så hvis jeg kunne lide den måde, den her episode er blevet redigeret på, så må I meget gerne skrive det. I må meget gerne like videoen, hvis I har lyst. Jeg skal ikke tvinge til noget. Og så i næste episode, der vil vi få div i den der. Og så vil vi stille og roligt begynde at bygge vores nye main system. Det vil sige en væg af deep storage units, en væg af ME shit, alt muligt. Og så passer det også med, at de her maskiner kan stå og skaffe mig rigtig, rigtig meget Yellowrium imens. Og så ved jeg ikke, om vi tænder for Enderfarmen off-cam. Altså, det er et mareridt, den Enderfarm, det er efter, jeg kommer Endermens over det hele. Men altså, den virker til den extent, at den skaffer mig det, jeg vil have. Så vi bliver nok nødt til at tænde den på et tidspunkt. Men jeg håber, I er nede i episoden. Mit navn er Gex, og vi ses næste Sky Factory. See ya, motherfuckers.